Dalun blev grundlagt af Saint-Gobain for mere end 50 år siden. Dalun producerer forårsruller til det skandinaviske og europæiske marked. Og vi har hovedsæde i Danmark i byen Nyborg, samt et datterselskab i England, der primært servicerer det engelske marked. Og i dag ejes selskabet af Saint-Gobains søn, Hemming Vand. Jeg hedder Ove, jeg har været her i 16 år. Jeg arbejder hovedsageligt med kål og bønnespirer og udpakning af grøntsager. Her på Dalun der har vi 3 kontrolinstanser med hensyn til vores råvarer. Hvidkålene de bliver tjekket af landmanden, inden han leverer dem her til os på fabrikken. For en sikkerheds skyld så tjekker vi dem en ekstra gang ved indleveringen. En sidste gang, hvor vi tjekker dem, det er, når råvarerne er bearbejdet ved mig, inden de går videre i produktionen. Vores forbrug af hvidkål er 1,5 millioner hoveder per år. Det svarer til 25% af den samlede producerede mængde i Danmark. Vi bruger stok nu af vores hvidkål, fordi den ganske enkelt ikke er egnet til at spise. Jeg hedder Kirsten og har været ansat på Dalun i 9 år. Jeg arbejder i kogeriet, hvor vi blander og koger alt det fyld, vi bruger til vores forårsruller. Vi har 4 gryder, som vi kan producere ca. 50 tons i døgnet. Vi kommer ingredienser i og koger op til 80 grader. Derefter køler vi ned og trækker varmen ud med vakuum ned til ca. 5 grader. Og hele processen tager ca. 90 minutter. Jeg hedder Peter. Jeg er rullefører på Dalun, og jeg har været her i ca. 16 år. Vi blander en pandekagedej, som bliver ført op på en bagetrumle, hvor den bliver bagt. Så bliver den skåret af og ført videre hen, hvor det bliver doseret med noget fyld. Så bliver siderne foldet op, den bliver rullet, og så har du en forårsrulle. Vi kan producere 70 forårsruller i minuttet og ca. 126 miniruller. Det svarer til ca. 1 million ruller om dagen. I det her tilfælde kører rullen sig ned i en lynsteger. Det sikrer, at rullen kan blive bagt i ovnen bagefter. Det er meget vigtigt at understrege, at selvom vi lynsteger rullen i ren rapsolie, så bliver den hverken usund eller fed. Lynstegningen er en kontrolleret proces, som samtidig sikrer, at rullen kun har 5% fedt, og den opfylder Sundhedsstyrelsens krav om nøglehulsmærkede produkter. Jeg hedder Kamal. Jeg arbejder i pakkeriet og har været på Dalun cirka 5 år. Efter dybfrosne ruller kommer fra fryseren, bliver de mødt af en scanner. Den scanner quality-sikrer ovenrullerne. Den sørger for, at ovenrullerne har de rette dimensioner. Eventuelt fra sorterede ruller bliver anvendt biobrændsel. Det er vigtigt at understrege, at under hele fabrikationen af ovenrullerne er produktet ikke bliver røget af menneskehænder. Og den første person, der røger ovenruller, er forbrugeren selv. Posen kører videre gennem systemet og bliver røntgenfotograferet for at sikre, at der ikke er fremmedlegner i produkterne. Posen fortsætter gennem til fuld automatiske pakkeri. Hos Dalun tager vi vores samfundsansvar meget seriøst. Derfor har vi indledt et klimasamarbejde med Dong Energy for at sikre, at vi nedbringer vores CO2-udledning markant. Vi har med succes løbende reduceret vores CO2 og vores vandforbrug siden projektets start i 2008, og resultatet er vi meget tilfredse med. Vi vil arbejde videre med at nedbringe vores forbrug frem mod vores mål, som er at nedbringe vores CO2-udledning til 50% i år 2020.